belysning online må slå til, og til det fælles bedste. Men pas nu på, hvad ånden vil. Hold afstand til din næste. Med håndsprit, ærme, host og nys, vi værner samfundslivet. Opstår igen for gro og gys til fællesskabet givet. I ses igen om ganske kort, og frie skolers lykke er det, at ingen bliver bort som delen i et stykke. Og skønt corona raser vildt, og hjertet svømmer over, i hukom du er selv den ilt, der bærer håbet over. Så vask din mund og var din ånd, og pas på ånd og lykke. Hvis samfundssind og vask din hånd, kom helt ud i et stykke. I cyberspace er ånden fri, og pixel fællesskabet må række, mens vi er i hi, og overtrumfe tabet.